der er vi ved Hulvermosen i Ugerløse Skov, lige uden for Slangerup. Og det vi har her, det er et af vores nyere shelters, og jeg kan love jer en dejlig sommeroplevelse, når I kommer her og overnatter. I har jeres egen bålplads, I har den lille huldremose, hvor I har nattergalesang, og så har I selvfølgelig også frøerne, og så huldren, der passer på jer, og nøkken længere henne. Det er så én ting, men lige et lille stykke længere ind i skoven her, der har vi også et stort, flot klatretårn, fordi der nu er til den slags aktiviteter. Og hvis nu I er flere end en enkelt familie, så kan I også lige fortsætte over vejen på den anden side af skoven her til Salamandersøen. Så har vi to store, meget, meget flotte og lækre bålpladser, og de er rigtig gode til familiebrug, skulle jeg hilse at sige. Der ligger en stor lysning i skoven på den anden side af vejen.